Kære alle, jeg vil gerne sende jer en hilsen her ved jeres generalforsamling med lidt information om Alzheimerforeningens virke og engagement i 2022. Mit navn er Birgitte Vølund, og jeg er landsformand for Alzheimerforeningen. Og ligesom rigtig mange af jer, er jeg også engageret i den store frivillige indsats, som I lokalforeningerne yder hver dag for og med mennesker med demens og deres pårørende. I Alzheimerforeningen er vi beriget af et stort og helt uundværligt engagement for demenssagen. Fra de mere end 120.000 demensvenner, fra vores medlemmer, frivillige indsamlere og bidragydere, lokale ildsjæle, der bidrager til det store frivillige arbejde, og familier berørt af demens. Alle er med til at nære håbet om og muligheden for at leve et bedre liv med demenssygdom. Tusind tak for jeres fantastiske indsats og opbakning til Alzheimerforeningen. Lidt nedslag i noget af det, der har præget Alzheimerforeningens arbejde i 2022. Og det er jo kun en lille flig af alt det, Alzheimerforeningen arbejder for og med, jeg kan nå at nævne. 2022 har været præget af efterdønningerne fra corona. For mens pandemien så småt slap sit tag i os, så blev plejehjemmene hårdere ramt end nogensinde i foråret. Alzheimerforeningen var massivt til stede i medierne for at gøre opmærksom på problematikken og pressede politisk på for at sikre en hurtigere vaccination af sårbare beboere på plejehjem. Tiden med covid-19 gav dog også anledning til flere nyttige erfaringer, som blandt andet har resulteret i Alzheimerforeningens nye tiltag til nydiagnostiserede om digitale fællesskaber. Det er et gratis tilbud, der består af en række initiativer, der skal gøre det lettere at takle alle de omvæltninger, der følger med, når man har fået stillet en demensdiagnose. Tilbuddet gælder alle, der rammes af demens, uanset hvilken del af landet man bor i. Og apropos udredning og diagnostisering. Noget af det, der har fyldt i året, der er gået, er de lange ventetider på demensudredning, som på et tidspunkt rundede 100 uger. Alzheimerforeningens rådgivere på demenslinjen stod til rådighed med støtte og rådgivning til de mange, der ventede på afklaring. Og det hjalp til med at skabe opmærksomhed på problematikken, som også blev et afgørende tema i valgkampen. Vi presser stadig og stædigt på politisk for at få bragt ventetiderne ned. Og problemet har fået yderligere aktualitet med godkendelsen i USA af lægemidlet lecanemab. Der er et nyt og lovende lægemiddel, der kan gives til mennesker i de tidlige faser af Alzheimers sygdom. Hvis det bliver godkendt i Europa og i Danmark, så forudser vi et yderligere og helt rimeligt pres på behovet for tidlig og rettidig udredning. Et andet område, Alzheimerforeningen har kæmpet for i 2022, er forholdene på plejehjem. I efteråret sendte TV2 dokumentaren Opråb fra plejehjemmet, der endnu en gang afdækkede alvorlige svigt på et plejehjem. Der er kun gået 40 minutter af min vagt, og der er så mange fejl. Så får du lov til at sidde en stol lige til morgen. Vi var med i dokumentaren. Det her er en masse fine ord og hensigtserklæringer, men der sker ikke noget. Og lancerede efterfølgende en underskriftindsamling, der skal vise politikerne, at vi er mange, der kalder på forandring i måden mennesker på plejehjem behandles på og plejehjem drives på. Alzheimerforeningen har sat fokus på forebyggelse. Det sker helt konkret igennem projekt Hjernesund, der skal oplyse danskerne om, at der er en sammenhæng mellem livsstil og demens. Der er fortsat meget stor interesse for viden om hjernesundhed og hvad man selv kan gøre for at reducere risikoen for en demenssygdom. I 2022 har Alzheimerforeningen haft meget at fejre. Leder af Demensfællesskabet Østjylland, som drives af Alzheimerforeningen, modtog årets demenspris på demensdagene for sin utrættelige indsats for at skabe meningsfulde aktiviteter for mennesker med demens. Du har vundet årets demensven. Nej, det passer da ikke. Jo, det gør det. Derfor vi er her. Fordi vi er så glade for alt det, du har gjort. Åse Lund fra Løgstør fik prisen som årets demensven 2022, for sit ihærdige arbejde med at gøre stort set alle butikker i Løgstør demensvenlige. Og antropolog i Alzheimerforeningen,
Ida Marie Lind Glavin modtog den amerikanske Margaret Clark Award for sit Ph.D.-manuskript, der på enestående vis dykker ned i, hvilke overvejelser mennesker med demens gør sig i forhold til at fortælle omverdenen om deres demensdiagnose. Stort tillykke til Ida med prisen, og også med det nyligt overståede forsvar af Ph.D.-projektet, der fik stor anerkendelse og mange roser med på vejen af de kloge forskere, der havde set kritisk på det. Alzheimerforeningens landsindsamling engagerede igen i 2022 mere end 1000 indsamlere. Resultatet blev flot med godt 1,5 millioner kroner indsamlet. Tusind tak til alle jer, der var på gaden, og tusind tak for jeres indsats lokalt. Uden jer kunne det ikke lykkes. Og jeg har også en nyhed til jer om landsindsamlingen i 2023. Vi har fået tilladelse til at lave husstandsindsamling, noget der er blevet efterspurgt i flere år. Nu har vi tilladelsen, og så håber vi på, at endnu flere melder sig som indsamlere. Jeg vil allerede nu sende en stærk opfordring til jer i lokalforeningerne om at påtage jer et ansvar for indsamlingen. Landsindsamlingen er og vil fremover være en super vigtig indsats, der kalder på alle ansatte, frivillige lokalforeningerne. Og jeg håber, at I allerede nu vil række hånden ud til mennesker, der vil bruge et par timer på at stemme dørklokker. Jo flere vi er, jo bedre. Vi ser nu frem til et spændende 2023, hvor forhandlingerne om en sundhedsreform og demenshandlingsplanen forhåbentlig kommer til at forbedre forholdene på demensområdet. Vi vil i hvert fald gøre vores til at klæde politikerne bedst muligt på til at træffe de gode beslutninger. I 2023 kommer vi til at arbejde indgående med frivillighed og med at tiltrække og fastholde de bedste frivillige. Lokalforeningerne og det arbejde, I gør, er helt centralt for, at Alzheimerforeningen kan lykkes med sit ønske om at hjælpe til et bedre liv med demens. I er tætte på mennesker berørt af demenssygdom, og I ved, hvad der skal til. Derfor har Alzheimerforeningens nye næstformand, Kate Dybdahl Gerstrup, nu påtaget sig rollen som lokalforeningernes primære kontaktperson i samarbejdet med Landsforeningens bestyrelse. Beslutningen om Kates vigtige politiske rolle i forhold til lokalforeningerne skal ses som en understregning af, hvor vigtig en del af det landsdækkende netværk for mennesker med demenssygdom og deres pårørende I er. Så tak for jer, og tak til jer, og rigtig god generalforsamling.